Tænk, hvor vigtig stemmen er for os. Tænk, hvordan at vi bruger stemmen mange timer hver evig eneste dag til at kommunikere med. Tænk, hvis vi ikke havde en stemme. Hvor ville det dog være tomt? Hvor ville der ikke være særlig meget fantastisk, spændende, smuk lyd omkring os? Lyden fra vores stemme betyder så meget. Derfor er stemmen vigtig at tænke over. Et liv uden en stemme, det vil være utrolig fattigt. Do you know who could believe in this time? Forestil dig en verden uden stemmer. Hvor vil det være kedeligt? Stemmen er power. Mit navn det er Vibeke Krogsgaard, og jeg er vild med alt, der har med stemmer at gøre. Prøv en gang at forestille dig, at du er nervøs, for jeg har prøvet det, at være nervøs, og så mærke, at min stemme ikke rigtig ville det, jeg ville. For eksempel kunne jeg blive tør i munden, så jeg ikke rigtig kunne tale tydeligt. Men så havde jeg en rigtig god idé, og det er at bruge en citron til hjælp. Ved at tænke på citroner, så sker der noget. Faktisk begynder man at producere mere spyt. Og derved kan man pludselig tale tydeligt igen. Så har man fået sin stemmes kraft på ny. Er det ikke fantastisk? Vent lige et øjeblik. Jeg skal lige hente min assistent. Der er noget, vi gerne vil vise jer sammen. Nå, lad os se, om min assistent er kommet. Forestil dig engang, at du skal ud og tage ordet foran en forsamling. Til mødet, til præsentationen, enhver form for mundtlig formidling. Hvor vigtigt det er at kunne stille sig op og føle sig godt tilpas i situationen. Fordi når du føler dig godt tilpas, så lytter dine tilhører også bedre efter. De får det faktisk godt af det, at du føler dig godt tilpas. Man spejler sig nemlig i hinandens kropssprog. Man tuner ind på hinandens stemmer. Man lægger mere mærke til, hvad der bliver sagt, når personen, der taler, har det godt med at stå og tale foran forsamlingen. Og det handler om selvtillid. Og vide, hvordan man stiller sig op på gulvet. Vide, hvordan man bruger denne her stemme og taler betonet, så ens budskab kommer fuldstændig klart og spændende ud til tilhøreren, så de ikke kan lade være med at lytte efter. Det er den der pakke, som man skal kunne have med nogle gode, enkle redskaber, som ikke skal tænke så meget over, hvordan man bruger redskaberne. De bliver bare ligesom indøvet, og når man så går ind og tager ordet, jamen så begynder man bare at tale, og det hele virker for en. Det er sådan en slags apparat. Jeg kalder det mit apparat. Min krop og mit mindset er mit apparat, som jeg skal til at fungere sammen med min vejrtrækning. Og når jeg ved, at det fungerer, så har jeg altid en god, tryg fornemmelse af selvtillid, når jeg går ind og taler for en andre. Og et af de redskaber, som jeg holder rigtig meget af at bruge, som er så nemt at gå til, det er det at bruge en power pose. Og der har jeg dig, min assistent, siger, at du gerne havde lyst til at prøve det her af. Og det skal vi lige lege lidt med. Så allerførst, så er det at skulle sidde i det, jeg kalder en dårlig power pose. Og det er tit noget med at sidde sådan med fødderne inde under gulvet, og måske krydset en god gang, og så sidder man sådan med lidt bøjet overkrop. Så kan vi prøve det en gang? Så du har lige sådan sat dig på en dårlig måde. Føles det akavet eller dårligt, eller er det meget naturligt? Det er godt spændt. Godt, men så lad os prøve en gang at sige godmorgen og velkommen til mødet. Skal vi prøve det? Godmorgen og velkommen til mødet. Godt. Og så prøv en gang at gøre det samme, hvor du sidder sådan her. Det er også en typisk en, mange sidder i. Og så prøv en gang igen. Godmorgen og velkommen til mødet. Sådan, tak skal du have. Og prøv at bemærke, hvordan du lød og hvordan du havde det. Og nu prøver vi en gang, hvor du sætter dig, så benene er 90 grader. Og så lægger du hænderne på bordet, og rent kropssprogsmæssigt, der er det en rigtig god måde at sidde på med at have armene op, for det giver selvtillid, det viser, at man har styr på sig selv. Så når du har dem plantet her, sådan med sikkerhed, så gør du også, at din brystkasse, den ligesom udvider sig, og vi er faktisk en højtaler, så du er ligesom i gang med at tænde for din gode højtaler. Så nu sidder du med de 90 grader ben, fødderne solidt på gulvet, har armene godt her, og så adresserer du til mig, godmorgen og velkommen til mødet. Værsgo. Godmorgen og velkommen til mødet.
Var det noget andet for dig? Helt sikkert. Ja, hvad oplevede du som anderledes? Jamen, mere luft, og man føler sig friskere eller mere oplagt. Ja, det var også det, som du fremtonede. Der var meget mere gennemslagskraft der. Og nu var det jo selvfølgelig sjovt at prøve at sidde på nogle ubehagelige måder, men det er jo det, som jeg ser, når jeg er ude hos mine deltagere. Det er jo netop det der med, at de ikke rigtig ved, hvor de skal gøre sig selv, og at man tit sidder på de her uhensigtsmæssige måder, eller står på de uhensigtsmæssige måder. Og som man nok kan se ud fra den her øvelse, der skulle jo ikke særlig meget til. Det var så lidt. Så når man er bevidst om de små tricks der, så kan man bare gå ind og stille sig eller sidde i dem, og så køre gennemslagskraften og det, man har at fortælle, helt af sig selv. Så her er min udfordring til dig. Du skal finde din stemme, fordi din stemme betyder noget. Uanset om du er CEO, der tæller til medarbejderne, om du er professoren, der underviser og skal inspirere dine elever, om du er forældren, der skal læse for dine børn om aftenen, uanset hvad du skal sige, så er det din stemmes power, der betyder noget. Og det hjælper VoxLab dig med at finde din stemmes power. Fordi når enhver stemme bliver hørt, når enhver finder deres indre power, så er det, at vi kan forandre verden. En stemme ad gangen.